verden, som er skrællet helt ind til benene. Man føler bare ikke, der er noget overflødigt heroppe. Altså ud over os. Jeg oplever det som et af de steder, hvor vi endnu ikke har sat vores fingeraftryk som mennesker på naturen. Et af de steder, hvor vi ikke har et meget at skulle have sagt. Hvor vi ikke har fyldt den med os. Alle de her politiske spørgsmål, der har været om fordelingen af Polen, det er også meget abstrakt for mig. For det er bare en stor klump is, der flyder rundt på et 4.000 meter dybt hav. At trække en grænse herop, det er lidt absurd. Svenska intresset är primärt riktat mot klimathistoria och det danska intresset är framförallt att få data för att kartlägga havsbotten som i sin tur då blir en information som man kommer använda i den här havsrättskonventionen. Det som väl satt igång det här stora mediaintresset var ju den här ryska spektakulära insatsen att sätta en flagga under Nordpolen.